Hvad sker der? Er du væk og rent? Nej. Ja, jo, det er. Se, 2 sekunder. Alright, så skal Nova jeg til Barnado. Og vi filmer lige det hele med GoPro'en her, så jeg ved ikke helt, hvordan kvaliteten er. Mor får lige en middagspause, eftermiddagspause. Jeg skal arbejde. Skal arbejde, eller faktisk ikke en pause. Kun hun skal arbejde, men jeg har sagt det i orden, hvis hun gerne vil chille. Så det må du gerne. Men vi skal prøve, og som I ved, så har det altid været en kamp om at få hende til at sove i klapvognen. Men vi har faktisk fået hende til at sove i klapvognen 3-4 gange nu. Gik ikke så godt sidste gang, eller var det forrige gang, hvor Alona gik med Nova, fordi hun var lidt syg. Og det endte med, at hun kastede op i klapvognen. Og det kan jeg kun forestille mig er rigtig nasty. Så klokken er snart 30. Jeg har lige været hurtigt i bad, og jeg har trænet her til morgen. Fik lige tid til at hurtigt klemme den. Meget presset. Så nu skal vi afsted. Jeg skal lige ned til en af vores venner, eller nyere venner, bekendt, som hedder Niklas Bartels. Jeg har ikke helt fundet ud af, hvordan det er udtalt, som har bagt nogle ting til os. Jeg skal bare lige ned og tage nogle billeder af det, fordi jeg synes, han er så nice. Og så skal jeg låne ned og hente det senere forhåbentlig. Inden klokken 1. Jamen, jeg ved jo ikke, hvornår det er færdigt. Det er det, der problemet. Jeg kan godt tage det med, men så er det bare i vognen. Ja. Det kan jeg også godt gøre. Det gør jeg bare lige så. Så jeg klarer også det. Forhåbentlig sover hun 1,5 time. En time er også okay. Helst ikke mindre end 45 minutter. Nej. Så er det en dårlig nap. Så er det en tur lige. Nå, jeg skal gøre mig klar, så det gør vi lige. Så skal vi afsted. Sådan. Er du klar til at sove? Okay, vi skal hele vejen til Østerbro, nærmere Nordhavn station. Så der er en lang god tur. Vi skal være der kl. 12. Klokken er 20:11, så jeg har et eller andet tid til at komme derhen, så vi håber, vi hygger. Jeg håber, hun falder i søvn inden kl. 11, lige om 20 minutter. Så lige nu, så bliver hun sådan okay, men det gør hun altid, inden hun sover. Så falder hun bare lige pludselig i søvn og bliver træt, så kan man bare se, at hun bliver sådan agtig, ikke? Er det rigtigt, skat? Ja. Og så som sagt, alt er filmet på GoPro. GoPro 9. Jeg kan ikke lige huske, om det er black eller fanden står. Jo, GoPro Hero 9 Black. Åh, jeg skal have dine nøgler, der skal. Du må ikke smide dem. Nej. Din bandit. Nej. Din bandit. Hvad er du snart ved at være der? I er i hvert fald her ved Niklas nu. Hej, I kommer altså lige lidt tidligt. Jeg prøver lige at lave vlog også med GoPro. Hej, bandit! Hej! Skal jeg sove lige om lidt? Skal jeg sove lige om lidt? Ja. Har du noget, du stadig er i gang med? Fordi så tænker jeg bare lige tage et billede fra en selfie, hvor du har lavet det hele. Ja, jeg prøvede i hvert fald at være god. Være god tid. Har du det godt? Jeg har det rigtig godt. Hvis jeg har lavet nogle boller til jer. Ja, tak. Ej, jeg kan se det her. Er hun til, sådan 10 boller? Ja, hvis den er sådan her blød. Ja, altså sådan, jeg prøvede, det er lidt ligesom de her boller, ikke? Ja. Men den er lidt mere flad i det, så sådan, det er bare 10 boller. Det tænker jeg er meget fint. Skal du have en tebolle? Er det en tommel op? Ja. Okay, jeg tager lige nogle billeder. Har du fået en bolle? En tebolle? Farvel. Farvel. Vi ses. Tak. God weekend. Og held og lykke med salg. Det pøver jeg ikke engang sige, når det er sådan solgt nærmest. Hej. Hej. Ja, nu vil du gerne sige farvel. Nu har de lukket døren. En god. Kom, kom, kom. Yeah. Så vi pakker lidt med ind. Yeah. Du er så meget tilbage efter alt det sygdom. Du er. Hvad er det for en bølleblik? Nej, men du skal jo sove her om lidt. Klokken er 11, men jeg næsten tro. Er den det? Den er over 11, og du sover ikke endnu? Så kan der være, at jeg er til barndåb uden dig nærmest. Hvis du bare ligger og sover der. Det kunne da være rart. Bare ligger og chiller. Chiller, chiller. Eller, eller. Åh, er den sol og skarp? Nej. Er vi ved at være der? Skal jeg lukke det af nu? Ja, du er dernede. Du er dernede. Hun var sgu ikke lige helt klar endnu, men jeg tror, det kommer lige om lidt. Er det rigtigt? Lige om lidt? Jo. Jo. Du er klar lige om lidt. Jo. Ah! Thank you.
så sover hun sgu. Yes. Jeg lægger lige kameraet. Jeg har lige fået noget at spise. Nova har næsten sovet i 2 timer. Det er virkelig fucking stort. Så stort. Men vi er til barndommen. Og Tanne Frede og Sonja er her ikke engang. De har ikke sagt til mig, at de kom. Tone AK og Alfred er ramt af sygdom, så de er kommet. Men jeg sidder sammen med min mand og Seninde. Det er bare mig og nogle af de andre. Det er også er hyggeligt. Men nu ved jeg ikke rigtig, hvad der sker. Vi har spist. Skal der ske noget i dag? Er der noget underhånden? Selin, kan du sige hej YouTube? Hej. Har vi din tilladelse til at komme på YouTube? Ja, det er okay. A few moments later. Jeg ser, hvem der er vågnet. Er det dig, Ulle? Hvad? Hvor er vi henne? Hvor er vi henne? Nej. Du ligner mere og mere din mor. Du sov godt. Kigge ud af vinduet bagved. Hvad? I gården, selvfølgelig. I gården, jeg kigger. Okay. Se! Se! Kan du se din mor? Er fars pige tilbage? Ja, det er godt, nej. Så har man ikke lovet for meget. Nej.